Tørnen, tillykke. Så står du med medaljen der. Hvad betyder den for dig? Den betyder så meget. Jeg har aldrig drømt om at skulle vinde noget, fordi det tænker jeg ikke var realistisk med den situation, jeg var i for år tilbage. Men det er klart, at da jeg så kommer til FC København, så er det jo, så skal man jo gerne vinde trofæer hvert år, og nu har vi vundet det første. Så det er stort. Det betyder sindssygt meget rent personligt. For hold betyder det vanvittigt meget. Det er et kæmpe boost til de kampe, der kommer nu her. Nu har vi en sejr i Brøndby med og en pokaltitel. Det er god medicin til kampen på søndag. Kampen, det var jo ikke sådan en nem kamp for jer at spille pokalen hjem. Nej, altså, sådan er det jo med sådan en pokalfinal her. Den lever jo sit eget liv, ikke? Det handler om at være closed, og være dem, der måske lige er lidt ekstra hårde i duellerne. Det synes jeg, vi var i dag. Jeg synes, vi lukker rigtig godt ned for OB, og ja, vi skaber jo ikke helt rigtigt nok selv, men altså, sådan er det. Det handler om at vinde, og det gjorde vi i dag, og så er det lidt ligeglad med, hvordan det var. Det er ikke nu, vi skal udvikle vores spil, det er nu, vi skal bare skrive en titler. Hvordan vil du beskrive mentaliteten inde på banen? Det var lidt rodet opstart, masser af skader, og også under opvarmningen, så det var vel lidt sådan turbulent? Ja, det kan du godt sige, men som jeg siger, den her pokalfinal, den lever sit eget liv. Jeg synes, folk var gode til at finde deres spændingsniveau i dag. Folk var meget afklaret af deres spil. Folk var hårde i duellerne, det var vi også ude i Brøndby, så det er fedt, at vi også kan, det er fedt, at vi også kan vinde fodboldkamp på den måde, og at vi ikke kun skal gøre det populære fodbold. Så det var fedt, et step i en rigtig, rigtig god retning. Løber du til sidst de sidste 10 minutter, 15 minutter og kigger lidt op på uret? Ja, det kan man jo ikke undgå, men vi skulle måske lige have været lidt klogere, så kunne vi måske godt lige have lukket kampen, men det er sådan, det er, at de lagde også et godt tryk på til sidst, men jeg var i realiteten ikke nervøs med sådan som vi stod i forsvaret i dag, og sådan som vores målmand er, der skal der meget til at gøre mig nervøs. Under 3 døgn til næste ekstremt vigtige kamp mod AGF. Kan I feste nu, eller skal du hjem og sidde og drikke vand med bobler, eller hvad? Nej, altså, jeg skal nyde det, men det bliver ikke på klubben eller noget som helst. Det bliver meget, meget stille og roligt. Der er en sindssygt vigtig kamp på søndag, og så når vi har vundet de to trofæer, eller det næste trofæer, så holder vi en kæmpe fest. Nu der koncentrerer vi os om at nyde det her i dag, og nyde det i morgen med en god nattesøvn, og så er vi klar til på søndag. Tillykke. Tak. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.